Nå, så er vi hjemme hos den stive Gud. Skal vi se, om han er hjemme? Hey! Nå, lad mig... vi skal slæve ud. Ja. Der er masser af det. Giv mig den der. Prøver jeg at se, om jeg kan få plads til den. Og ikke der er plads til pakkes ting. Han må sidde på taget. Så har vi skærmene. På plads til dem. Vi kan få bagsædet med en ret stor computer nu. Der er mere. Så er der en lille baby. Ja, der er vel ikke mere end det. Nej. Så. På med sele. Sådan. Så ryger de ikke nogen vejen. Sådan der, ja. Ja, vi sætter min herned. Og så er vi sådan set køreklar. Ja, så er det næste stop. Odense. Yes. Skal vi hente pakke? Det skal i hvert fald. Må vi afsted mod pakke. Ja, så er vi lige kommet over broen. Ja, nu kommer vi snart til den næste bro. Og en bro mere skal vi lige over. Så er vi på vejbordet. På pakkbordet. Så det var ikke så længe, så har vi pakkemanden med. Så efter det er der sådan to timer, så er vi fremme. Vi ses om lidt, Pak. Hej, Pak. Så har vi fundet Pak. Ja, så jeg cykler deroppe. Man skulle ikke tro, at Pak kunne cykle, men det kan han sgu. Ja. Skal vi åbenbart parkere her, tror jeg. Hej, Pakkemand. At min skov er meget stærkt. Ja. Skal vi ud og finde Pak? Skal vi se at få slæbt ned? Det synes jeg. Så kører jeg bilen over. Så læser vi ned. Jeg vil sige, det er ret tungt, det her. Vi har ikke behov for dyner, sagde Don. Jeg har taget et tæppe med. Jeg efterlod mit dyne, jeg husker. Jeg har det sgu altid så varmt alligevel, og jeg regner ikke med, at vi skal sove alligevel. Så. Ikke så meget. Computer skal nok ind på bagsædet. Vi har lidt pladsmangel. Han skal lige have fjernet noget derinde. Vi har lidt pladsproblemer. Yes, så har vi så fået pakket bilen. Skal I se pakke? Der kan ikke rigtig være mere i den. Jeg er godt proppet, og vi har Pak med. Han kunne lige være der. Ham har vi spærret ind. Han kommer ikke ud. Så står vi her. Ja. Hvad skal vi, Stive? Du skulle sige. Vi skal pisse, men... Kom nu afsted. Afsted med dig. Hvad så med dig, Stive? Skal du også på toilettet? Nej, jeg kan godt holde mig på det. Nå, okay. Jamen, så farvel så. Ja. Hej. Så bliver jeg her. Ja, så pas på bilen. Der er broen. Tror jeg ikke, I kan se den. Det er meget lille på det. Men hvad kører vi? Vi kører 20 km i timen, du. Og nu bliver vi... Og vi holder bag en kæmpe fed lastbil. Ja. Der fylder ret meget. Ja. Så. Det går sgu ikke så hurtigt herovre. Halløj. Vi sidder og prøver at finde musik på Spotify. Vi skal have noget musik, jo. Yes. Nå, jamen nu begynder der at komme fart på. Yeah. Ja. Og så bremser lastbilen. Nå. Ja. Vi kommer frem, når vi kommer frem. tilbage, når vi er over ved broen. Ja, det gør vi. Så er vi sgu nået til broen. To kun en time. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal holde. Nu holder jeg sådan. Der er broen. Vi kører ikke så stærkt. Nej, jeg tror godt, vi ligger omkring 40 lige nu. Ja, ikke engang. Det er fordi, der stadigvæk er kø, jo. Nej, der er træstammer. Hold op. Det er helt fra USA. Jeg har lige set et program med det på Discovery Channel. Oha. Ja. Vi er kørt langt. Det var lige.
Masser af træ. Det er så faktisk meget godt. Man bare træster. Og så kan vi lige se, hvor meget det blæser. Ja, hvorfor var der ikke marcipan? Se vandet! Se vandet! Vi bremser! Jeg vil se vandet. Hvor er det flot. De kiggede lidt mærkeligt, fordi vi optager åbenbart. Ja, vi optog dem jo. Ja. Vi tager hans nummerblad. Nej. Stalk den der bil! Yes! Søg hans nummerblad. Og jeg kan så sidespejle også. Faktisk, det er jo sidespejle. Det ser fint. Vi skal bare have kameraet monteret hele bilen. Se den fine bro. Se hvor høj den er. Så er vi på vej mod Sønderborg, fordi vi skal livestreame i morgen klokken 16. Den 29. september. Yeah. Hvad er solbrilleplanen? Og der kommer en stor overraskelse til jer. Kæmpe stor overraskelse. Det glemte vi jo. Det glemte vi faktisk at sige i filmen. Ja, den film vi lavede i sort-hvid. Ja. Hvor Soladin ikke var med. Ja. Jeg har ikke tid. Nej, jeg har aldrig tid. Jeg skulle passe kærester op. Kæreste og skole og arbejde og barn og så nu tager jeg på ferie. Så er vi på vej over den sidste bro. Det er Alsundbroen over til Als. Den her bro tager ikke så lang tid at køre Se, der er vand. Der er vand. Derovre der er sygehusen. Store bygninger derovre. Og der er en skorsten. Ja, det er forbrændingen. Hvad for brænding? Der ligger køreteknisk anlæg også. Du skal til højre her. Og så er vi næsten over. Så er vi på land igen. Men så er vi der lige om lidt. Vi er lige om lidt, er vi ved Don Lalles bolig og Frencher. Yes. Yes. Så kommer jeg med babyen. Kæft, jeg er meget lort med at stive. Mind power. Ja. Så ser man ikke budget her. Det gør man ikke. Nej. Jeg vil også bare sætte den fast lige her. Ja, fordi så... Ja, det kunne man sige. Hvad med nu? Den er lidt skæv i forvejen. Det skal jo helvede. Ja, hvad vej? Ja, over mod solen. Jeg vil ikke bare sige, den er skæv. Over mod sola. Skal den over mod sola, eller hvad? Hvad? Du skal sådan der. på den. Nå, sådan. Man kan ikke se andet end mig der, så. Luk mig ud for helvede. Det må være noget el. Ja, og en Burger King. Det er rigtigt. Burger King ligger i elden faktisk. Grillstik eller elektrisk stik. De kører nok på el. Hvad står du og griner af? Gør et eller andet. Det skal jo alligevel fokus. Nå. This is my last resort. Suffocation. Oh, baby, don't give a fuck if I can't. This is my last resort. Woo! Se, hvor jeg kan køre bil.